For eksempel fra Rådhuspladsen i København. Samlingspunkt til alle tider. Her har vi fejret, demonstreret, sunget i kor og lyttet. Det hele startede med et halmtorv, men da byggeriet af rådhuset begyndte i slutningen af 1800-tallet, var det endegyldigt. Rådhuspladsen. Sporvognene begyndte at køre, og København voksede. Pladsen har været vidne til historiens begivenheder. Krig og besættelse, befrielse og kærlighed. En plads med fint besøg, fra konger til hest og sportsfolk i hæder. Men det er vores allesammens plads, og minderne er mange. Vigtige glimt og billeder fra vores historie, som ved hjælp af frivillige bliver levendegjort og bevaret.